Hej. Så har Tokyo Ben 2 været på markedet i et par dage. Den ser sådan her ud. Og der er stor udgivelsesfest på Bofo på lørdag. I Ben 2 bliver en ny karakter kastet ind i plottet, den danske gymnasielærerinde Linda. Og lad mig lige læse lidt op af det kapitel, hvor vi møder hende første gang. En smule lidenskab og eventyr vil kunne dulme smerterne. Heldigvis kan hun jo streame lidt mere af den der japanske serie i aften, Tokyo by Night. Drømme sig væk til en eksotisk verden, hvor der under en ekstremt kontrolleret og pæn facade udspiller sig lidenskabelige dramaer på eksklusive cocktailbarer højt op i skyskraberne, eller udleves erotiske fantasier på de mere fordækte lovehoteller. Hver morgen, når hun cykler til arbejde, dukker scener fra serien op på hendes nethinde. Den anden morgen var hun lige ved at køre en lille pige ned, mens hun fantaserede om et andet og mere saftigt liv i den fjernøstlige metropol. Synes du ikke, Japan er et spændende land, Robert? Japan, det er jo langt væk. Netop derfor det er spændende, skat. Vores næste ferie kunne gå til Tokyo. Er det ikke en god idé? Vi kan jo ikke sproget. Det er også for dyrt. Jeg vil hellere til Alandia. Hellere til Alandia. Rødby eller Tokyo. Jesus Christ. Hvor er det Linda henne, som backpackede sig vej gennem Østeuropa med sine klassekammerater og børste tænder i vodka på toget, fordi det var billigere end at købe en flaske vand?